Hej. Det er jo mig, Mathias igen. I morgen skulle den sidste video blev rimelig lav. Det vil jeg undskylde meget. Men i hvert fald, hvis jeg ikke kunne høre, hvad jeg snakkede om, så snakkede jeg om, at jeg ville at min sidste kanal, den koksede, så det blev ikke særlig godt. Men i hvert fald, nu er jeg lavet ny, og er klar igen. Og ja, jeg vil tage naturligvis, som jeg snakker om de sidste 2 videoer, jeg ved godt, jeg snakker meget om det. Men når jeg får det rigtige webcam, for det har jeg lige simpelthen. Så faktisk er det samme ting, jeg snakker om det her. Men i hvert fald, Minecraft-videoer, alt der, og Terraria måske. Jeg er ikke helt sikker, jeg vil måske spille Terraria. Men jeg skal have starte med at fordi jeg er noget rimelig langt af det. Jeg har næsten alle, jeg har faktisk næsten alle de bedste ting. Så derfor vil jeg starte en ny video, hvis jeg også skal uploade Terraria. Men i hvert fald, Terraria, Minecraft, alt det der. Men jeg tror i min næste video, jeg måske så spille lidt Minecraft, men ikke hvor I kan se mig, hvor I bare kan se, hvor I kan se mig, men I kan ikke se mig spille med Minecraft. Det kan godt måske blive lidt kedeligt. Men det må jeg se for mig. Men hey, måske som når vi gør, så er jeg fordi ja, faktisk det er min 3. video, men lad være med at se den på 6 sekunder, det var bare en video, hvor jeg sagde, ej, det gjorde han bare ikke, vel? Ej, helt ærligt, på den side var jeg ikke så fedt. Men i hvert fald, ja, det er sådan set det, og så ses vi. Jeg uploader en video, det bliver tydeligvis her lige om lidt, jeg skal bare lige have en video klar, og ja, så er det sådan set det. PS. Måske bukker det lidt op i næste video, fordi jeg lige skal finde ud af alt det der, og videoer og det hele. Men i hvert fald, ellers, så ses vi. Hej. Okay, det skal jeg være lidt skør. Ja, det var der lige 10 sekunder, så var det 3 minutter, og det er faktisk min længste video. 3 minutter. Sejt. Nå, i hvert fald, vi ses.